Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Det her er et nyt afsnit af, at vi skal anmelde en YouTuber. Det er faktisk længe siden, det her afsnit 5, og jeg vil også lige... Og vi skal anmelde Alexander Tiertier. Jeg kan ikke rigtig finde ud af at udtale det. Ja, og jeg vil også sige, når man får en stjerne, så er man en legende, og når man får 10, så er man en meget dum. Og jeg vil starte med banneret, det er meget sejt, og profilbilledet, det er også meget sejt. Lad os bare se nogle af hans videoer. Lad os lige se denne her video. Jeg tror, den bliver mega banger. Den er meget god. Men jeg har desværre ikke penge nok til 104 mennesker. Der skal en iPhone 12. For det har I fortjent. Ja, fordi I subscriber til mig. Denne her video. Den var lidt en blanding. Når man får 1 point, så er man en virkelig legende. Når man får 10, så er man et skraldehoved. Jeg tror, det her er den bedste bankersang, som jeg har hørt i dag. Det er verdens bedste sang. Det er bare din mor. Jeg tror, vi kan se denne her, og så ved jeg ikke, om vi kan se mere, fordi det kan godt være, at vi kan se 2 videoer mere, hvis der ender med at blive tid til det. Noget vi ikke forstå. Nej. Det er det, jeg siger. Min hund siger, hvorfor jeg ikke forstår. Hvorfor sige det, når jeg ikke forstår? Hvad betyder hvorfor gå? Det jeg ikke forstår. Hvorfor sige hvorfor? Hvad betyder det overhovedet? Betyder det hej eller nej? Det er det, jeg ikke forstår. Men det er jo bare hundesprog. Ja, hundesprog. Noget vi ikke forstår. Nej. Det er det, jeg siger. Min hund siger, hvorfor jeg ikke forstår. Hvorfor siger det, når jeg ikke kan forstå? Hvad betyder hvorfor gå? Det jeg ikke forstår. Hvorfor siger hvad betyder det overhovedet?
betyder det hej eller nej? Det er det, jeg ikke forstår, men det er jo bare hundesprog. Ja. Hundesprog, hundesprog, ja, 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 ja. Hundesprog, hundesprog, ja, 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 ja. Kan vi ikke forstå, ikke forstå, nej, nej. Nej, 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 det er det, jeg siger. Min hund siger, hvorfor jeg ikke forstår. Hvorfor siger det, når jeg ikke forstår? Hvad betyder hvorfor? Det er det, jeg ikke forstår. Hvorfor siger hvorfor? Næsborg. Næsborg. Hundesprog, det er jo det, man kalder det. Hun taler det, og det kan vi ikke lave om på. Hundesprog. Hvorfor siger det, når jeg ikke forstår, hvad betyder hvorfor? Det er det, jeg ikke forstår. Hvorfor siger hvorfor? Hvad betyder det overhovedet? Det er det, jeg ikke ved. Hundesprog. Synes det er skide godt. Skide godt. Jeg må tage varen ind. Hey, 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 I dag der skal vi lave nogle trulletricks. Jeg ved ikke, hvor meget det bliver, hvor mange trulletricks det bliver, men vi går simpelthen fra simple trulletricks til sværeste. Og grund til at lave det her video, det var fordi, jeg havde faktisk ikke nogen idé til en video, fordi jeg lavede faktisk en video, men den blev ikke til en video alligevel, fordi jeg manglede. Desværre, vi kan ikke se mere. Jeg vil sige tusind tak, fordi at I så med. Farvel. Husk at subscribe til ham. Og vi glemte lige tip. Jeg giver ham 4 ud af 10.